skal i denne video se på andengradspolynomier, og vi skal se på formlerne for rødderne, det vil sige, hvor vores parabel skærer x-aksen. Og vi har tre formler. Vi har dels en formel, når diskriminanten er større end 0. Det kan vi tegne her. Vi ved jo, når diskriminanten er større end 0, så rammer vores parabel x-aksen to steder. Og det er den formel, vi har stående her, minus b plus minus kvadratrod af diskriminanten, det er jo der på 2a. Det er til at finde de to rødder, vi har her. Hvis nu diskriminanten er 0, jamen så rammer vores parabel x-aksen kun et sted, så har vi kun én rod, og den har formel minus b, det er på 2a. Endelig, hvis diskriminanten er negativ, jamen så rammer vores parabel slet ikke x-aksen. Vi har ingen rødder, og derfor er der ingen løsning. Nå, men lad os prøve at bevise det her. Det, der gælder ved rødderne, er altså der, hvor parablen skærer y-aksen, eller x-aksen, der er y-værdien lig 0. Men det kan vi jo skrive op. Vi kan skrive op, at a x i anden plus bx plus c er lig med 0. Så kan vi få en god idé, og det er, at vi ganger med 4a. Det må vi jo godt, bare vi ganger på alle leddene og på begge sider af lighedstegnet. Når vi siger, at vi ganger med 4, vi ganger med 4a, jamen så får vi 4a i anden, x i anden plus 4abx plus 4ac er lig med 0 gange 4a, og 0 gange 4a, det bliver jo bare stadig 0. Så der sker ikke noget over på højre side. Den næste gode idé, vi får, det er at lægge b i anden tal. Vi skriver det samme op igen. 4a i anden x i anden plus 4abx plus 4ac. Og så lægger vi b i anden til, og det skal vi selvfølgelig også over på højre side gøre. Den næste gode idé, vi får, det er så at trække 4ac fra. Altså minus 4ac, og det gør vi på begge sider. 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus 4ac, plus b i anden, minus 4ac, og over på højre side har vi så b i anden, minus 4ac. Jamen hvis vi kigger på alle de her led her, så ser vi, at 4ac går igen to steder med to forskellige fortegn, så de går ud med hinanden. Og hvis vi kigger på vores udtryk på højre side, så står der jo b i anden minus 4ac, og det er jo det, vi kender som diskriminanten. Hvis vi indfører den og får vores led ud med 4ac, jamen så får vi, at 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus b i anden, er lig med diskriminanten. Når vi kigger på de her tre led her, jamen så kan vi se, at vi har noget, der går igen, eller noget, der står i anden, i de to af ledene. Og faktisk kan vi bruge første kvadratsætning baglæns. Og hvis vi lige ser på, hvad første kvadratsætning siger, jamen så siger det jo, at hvis vi har a plus b i anden, jamen så giver det det første led i anden, plus det andet led i anden, plus det dobbelte produkt. Hvis vi bruger den her sætning baglæns, jamen så kan vi se, at vi kan få det første som 2ax plus b. Og hvis vi sætter det i anden, så må vi lige tjekke, om det er nu rigtigt, det vi skriver her. Jamen, første kvadratsætning siger, at vi skal have første led i anden. 2ax, hvis vi tager det i anden, så får vi 4 i anden. 4a i anden, x i anden. Så det passer godt med det første led her. Så skal vi tage det næste led i anden. Det svarer til det her led. Og så det dobbelte produkt, det vil sige, at vi skal sige
2 gange 2 gange a gange x gange b, og det svarer til 4abx. Så det, der står her som 3-led, kan vi sætte ind i parentesen her ved at bruge den første kvadratsætning. Og højre side er jo stadig diskriminanten. Nu vil vi starte med at kigge på det tilfælde, hvor diskriminanten er lige 0, eller er et negativt tal. Jamen, vi har en parentes her opløftet i anden. Hvis det skal give noget, der er negativt, det kan vi ikke. For lige meget hvad der står i parentesen, når vi opløfter det i anden, så vil det blive positivt. Fordi står der noget negativt her, når negativt gange noget negativt, det giver positivt. Så i det tilfælde, hvor diskriminanten altså er negativ, så har vi ingen løsninger. Og det var også det, vi skulle vise. Der er ingen løsninger der, hvor diskriminanten er mindre end 0. Og det svarer jo til den graf, vi ser her. Hvis nu d er lige 0, jamen så kan vi kigge på det her udtryk her. Så står der jo, at 2ax plus b i anden skal give lige 0. Jamen hvis noget skal give 0, der står i anden, så er det eneste måde, at det kan blive opfyldt på, jamen det er det, der står inde i parentesen, også er 0. For lige meget, hvad for nogle tal bliver stående herinde, når vi opløfter det i anden, jamen så vil det give noget andet end 0, hvis ikke der står 0 herinde. Så vi kan også sige, at 2ax plus b, det må så også give 0. Så isolerer vi x. 2ax er lige med minus b, vi flytter b over på den anden side, og så flytter vi 2a over på den anden side. Så vi får, at x er lige med minus b over 2a. Og det var lige nøjagtigt det, vi skulle vise i det tilfælde, hvor diskriminanten er lige 0. Så mangler vi bare det sidste tilfælde, hvor vi har to rødder, og hvor diskriminanten er større end 0. Vi går videre her med det her udtryk, vi har her stående med grønt. Jamen, vi skal jo have isoleret x. Og da parentesen her står i anden, jamen for at få fjernet i anden, jamen så tager vi kvadratroden. Og det skal vi jo gøre på begge sider. Så det næste, der kommer til at ske, det er 2ax plus b. Jamen det er lige med kvadratroden d. Og vi husker jo, at når man, vi har både en positiv løsning og en negativ løsning, fordi kvadratroden er 25, det er jo både plus 5 og det er også minus 5. Nu er vi kommet så langt, så skal vi have isoleret x igen. Vi flytter b over på den anden side, da der står plus b, så bliver det til minus b. Og vi skriver det først for at få udtrykket til at ligne det, som vi gerne vil have. Så kan vi dividere med 2a på begge sider. Og så ender vi op med løsningsformen for vores rødder, altså x er lige med minus b plus minus kvadratrod d, divideret med 2a. Og der er selvfølgelig en løsning for plus kvadratrod og en for minus kvadratrod. Og det er det, vi har i tilfælde 1 her. Det var beviset på, hvordan man finder rødder, eller formen for rødderne i et andet retspolynomium.